Kapitel 1. Velkommen, lærerne. Det er sent på kvelden. Himlen er mørk og rolig. Du ligger nå i sengen. Dyne og pute kendes mygge. Kroppen din kan slappe af. Pust sagte ind. Hold pusten kort. Pust så sagte ud. Kend, hvordan luften forlader kroppen. Hvert åndedrag gør dig lettere. Lydene fra dagen forsvinder. Sagte bliver alt stille. Øjnene dine kan lukkes. Vil du? Luk dem nå. Lad øjelokkene synke mygt. Kend musklerne i ansigtet. De bliver mygge og løse. Panden din glat at se. Skuldrene synker dybere i puten. Hænder og arme ligger roligt. Bena dine kendes tunge og varme. Med hver pust bliver kroppen roligere. Du trænger ikke at gøre noget. Du kan bare være. I nat skal du høre norsk. Dit bevidste sind kan sove. Men underbevidstheden forbliver vågen. Den hører ordene. Den lærer lydene. Nye ord, når der er uden arbejde. Læring kan være let. Læring kan til og med skie i søvn. I kvæld følger jeg dig på vejen. Jeg snakker sagte og tydeligt. Sætningene er korte. Du vil forstå dem let. Hvis du ikke kender et ord, er det greit. Hjernen din samler det ligevel. Senere vil det føles kendt. Stol på processen. Som vand former en stein, former ord dit norsk. Skridt for skridt, dråbe for dråbe. Mens kroppen hviler, rejser lydene videre. De flytter gennem tankene som en rolig elv. Du trænger ikke følge dem. Lad dem bare gli forbi. Pusten din er fortsat myg og jævn. Hvert hjerteslag minder dig om tryghed. Du er her. Du er beskyttet. Dynen omfavner dig som en varm sky. Kanskje kender du en let kribling i fødderne. Det er et tegn på afslapning. Læg mærke til det og smil ind i dig. Dagen din var lang. Mange indtryk. Mange opgaver. Nå kan alt slippes. Se for dig, at hver bekymring flyver bort som et blad i vinden. Ingen pligt råber på dig længere. Bare ro bliver igen. I denne stilheden vil jeg fortælle dig en historie. En lang, vakker historie. Den handler om tab, mod og ny glæde. Ordene vil male billeder i hovedet dit. Du trænger ikke gøre noget, bare lytte, selv i søvnen. Underbevidstheden din elsker historier. Den forstår følelser og lyder. Derfor hjælper en historie dig at lære. Du vil føle grammatik, ikke bare tænke. Øret dit kender mønstre. Senere vil du snakke dem. Men i nat findes det ikke mål, bare oplevelse. Pust rolig videre. Kend sengen under dig. Den bærer dig trygt. Hver fiber støtter dig. Hænderne dine er varme, fødderne også. Tankene dine kan flytte. Ord glider ind og ud. Ingen pres, ingen prøver. Bare et langsomt bad i sproget. Se for dig, at du ligger ved en stille indsø. Månen spejler sig i vandet. Små bølger når bredden. Slik glider ordene til dig. De berører dig mygt og drager videre. Du kan vinke til dem, eller bare se på. Snart begynder historien. En gammel mand søger ny mening. Men nå trænger du ikke vide noget. Du kan synke dybere. Hvert pust fører dig dybere. Tankene dine bliver stillere. Kanskje kommer biler. Kanskje ikke. Alt er velkommen. Kend taknemmelighed for dette øjeblikket. Du giver dig tid til hvile og læring samtidig. Hjertet dit slår roligt. Panden er fri. Læbene løser sig. Kanskje åbner det sig et stille indre smil. Hold det eller lad det gå. Du er klar for rejsen. Ord vil være din følgesven. Søvnen kan omfavne dig. Hvis øjnene fortsat er åbne, luk dem nå. Det er tid. God nat, lærerne. Synk dybt ind i verden. Sola står højt på himlen. En varm vind rører træerne. Det er så en formiddag, men han føler bare tomhed. Manden hedder Karl. For 3 måneder siden mistede Karl sin kone. Siden den dagen er hver time tung. Han spørger se, hvorfor han fortsat puster. I dag går han til byparken. Parken er grøn, fredelig og inviterende. Karl sætter sig på en træbænk ved roser. Han lugter duften,
men føler ingenting. Efter nogle minutter lader han se på græsset. Jorden er varm under ryggen hans. Han lukker øjnene og lytter til fugler. Sagte glider han ind i let søvn. Pusten bliver dyb og rolig. I drømmen ser han grå skyer. Pludselig hører han en lille stemme. Stemmen høres nær, men alligevel fjern ud. Han åbner øjnene med møje. Foran ham står en lille jente. Hun har på se en gul kjole og joggesko. Blikket hendes er klart, alvorlig og venlig. Karl sætter se sagte op. Han gnier de trætte øjnene. Undskyld, lille ven, hvisker han. Forstyrrede jeg dig? Jenta smiler mildt og rister på hovedet. Så siger hun, jeg ved, hvordan du har det. Stemmen hendes er rolig, næsten hviskende. Karl rynker panden af undring. Hvordan kan du vide det? Spørger han. Jenta sætter sig ved siden af ham i græsset. Hun lakker sin lille hånd på hans. Det er ikke din skyld, siger hun tydeligt. Karl kender et stik i brystet. Øjnene fyldes af tårer. Han tænker på ulykken til kona. I dagvis har han skyld på sig selv. Nå, siger et barn, hans dybeste frygt. Hvad hedder du? Spørger Karl usikkert. Jeg hedder Lea, svarer hun. Lea ser op mod den blå himlen. Skyene driver videre, akkurat som smerte, siger hun. Karl undrer sig over ordene hendes. Du er vældig ung, Lea, siger han. Ung betyder ikke uvidende, svarer hun roligt. En stille stund opstår mellem dem. Raslingen fra bladene fylder luften. Lea tager et dybt åndedrag. Vil du blive med mig? Spørger hun så. Karl ser ned på de gamle skoene sine. Pludselig føler han nysgerrighed i stedet for sorg. Hvor vil du? Spørger han forsigtigt. Lea rejser sig og strækker ud hånden. Til et sted, der hjertet bliver lettere, siger hun. Karl nøller et øjeblik, så tager han hånden hendes. Fingrene hendes er små, men varme. En mærkelig energi strømmer gennem ham. Sammen går de over engen. Sola maler gyldne flækker på græsset. Lea snakker om fugler, blomster og latter. Stemmen hendes lyder som friskt vand. Karl lytter og kender ro. Hvert steg løser op et gammelt minde. Men mindet gør mindre vondt. De kommer til en liten dam i parken. Vandet skimrer lyst og stille. Lea peger på den spejlblanke flatten. Ser du? Spørger hun. Alt forandrer sig. Karl ser spejlbilledet sit i vandet. Han ser rynker, gråt hår, trøtte øjne. Men ved siden af ham vises Leas bælte. Øjnene hendes lyser som 2 lys. Karl smiler svagt. Han har ikke smilt på længe. Lea nikker fornøjet. Et smil er et første steg, siger hun. Karl puster dybt ind. Den varme luften fylder lungene hans. Han kender pludselig håb i brystet. Lea, hvorfor hjælper du mig? Spørger han. Hun svarer ikke med én gang. I stedet kaster hun en sten i vandet. Små ringer brærer sig. Fordi alle fortjener være lette, siger hun til slut. Karl ser på ringene. Han tænker på sit tunge hjerte. Kanskje kan det også dannes ringer der. Sola sænker sig sagte mod horisonten. Gyldent lys omslutter begge skikkelsene. Karl føler ingen sult. Ingen hast. Han kender bare øjeblikket. Kend at alt bliver lettere. Karl og Lea går sagte gennem parken. Bladene rasler svagt i vinden. En duft af frisk græs fylder luften. Lea stopper og peger på en bred løn. Se på røddene, siger hun. Træet holder sig fast, også når stormen kommer. Karl strykker over den ro barken. Han kender styrken i stammen. Nogle gange ønsker jeg slikke rødder, mumler han. Lea nikker langsomt. Du har dem allerede, du ser dem bare ikke, svarer hun roligt. De går videre på en smal sti. Til højre blomstrer gule narcisser. Til venstre summer bier over hvidt kløver. Karl ser hvad fej klarerer end før. Sansene hans vågner sagte igen. Efter en stund når de en liten legeplads.
Far Gerige husker hænger stille. Ingen barn lægger der en sein eftermiddag. Lea sætter sig på en huske og gynger let. Vil du? Spørger hun og ser på Karl. Karl ler kort, næsten genert. Jeg er for gammel til det, siger han. Alder er bare en idé, svarer Lea. Hun dytter den tomme husken ved siden af C, frem og tilbage. Karl sætter C til slut og griber kædene. Først bevæger han C usikkert. Så bliver svingen større. Vinden blåser gennem det grå håret hans. Et stille latterglimt kommer over læbene. Lea klapper i hændene. Kender du livet? Råber hun. Karl nikker. Tårer blander sig med smilet hans. Husken bliver langsommere og stopper. Karl går af og trækker pusten dybt. Jeg havde glemt, hvordan glæde låter, hvisker han. Lea tager hånden hans. Glæde var aldrig borte, siger hun. Den sov bare, akkurat som du i dag. Karl smiler igen. Sammen forlader de liggepladsen. Sola står lavere nå. Gyldne stråler maler lange skygger på bakken. Lea leder Karl til en liten bro af træ. Under dem klukker en bæk. Vandet glitrer i lyset som glas. Lea bøjer se ned og rører overfladen med en finger. Hver dråbe rejser mod havet, siger hun. Slik rejser hvert minde et sted. Karl ser ned i det klare vandet. Han ser billeder af sin kone. Latteren, det røde skierfet, den sidste sangen. Sorg stiger op. Men denne gang kendes den mykere. Kan sorg blive? Spørger Karl. Selvsagt, siger Lea. Sorg viser kærlighed. Hun lægger en stein i vandet. Ringer spræger se igen. Skyld er anderledes, lægger hun til. Skyld drætter ned som bly. Karl tænker efter. Pusten hans bliver dybere. Hvordan slipper jeg skyld? Spørger han lavt. Lea ser på ham og siger. Ved og fortælle den. Karl sænker blikket. Ordene vil ikke komme. Lea klemmer hånden hans mygt. Ikke alt i kvæld, siger hun. I kvæld øver vi os på at lytte. Hun peger på bækken. Begge tier og hører vandet. En dyb fred lakker se over øjeblikket. De første stjernerne viser se på himlen. Langt borte ringer en cykelbjælde. Karl føler træthed, men også styrke. Kom, siger Lea. Et lille stykke til. De går en ny sti, som fører mod parkens udgang. Natten bræger et violet slør. Gatlygter tænder sit varme lys. Karl lurer på, hvor de nå skal gå. Ordene glir igennem hovedet dit. Karl følger Lea gennem porten til parken. Gaten ligger stille i mygt kvældslys. Lygtestolper tegner gyldne ringer på asfalten. Cykler ringer i det fjerne. En let duft af nystegte boller driver forbi. Lea peger på et lille bakeri. Er du sulten? Spørger hun. Karl nøler lidt, så nikker han. Sammen går de ind i butikken. En gammel ovn knitrer. Luften er varm og sødt. En venlig ekspeditør smiler. Lea bestiller 2 enkle rundstykker. Karl vil betale, men ekspeditøren vinker af. I dag er det en gave, siger hun. Karl undrer se over gæsten. Ude sætter de se på en bænk. Dejen er fremdeles varm. Karl tager en bid. Smagen minder ham om søndagsmorgen med kona. Et mildt stik går gennem brystet. Lea ser på ham i stilhed. Efter et øjeblik, siger hun. Mindene er venner, ikke finer. Karl nikker langsomt. Byen bliver mørkere. Stjerner lyser over takkene. Lea rejser se. Lad os gå videre, hvisker hun. De svinger ind i en rolig sidegate. Der hænger en gammel jukebox på væggen. Den spiller en gammel sang fra Karls ungdom. Melodien danser gennem natten. Karl lukker øjnene og lytter. Fødderne hans vipper let. Lea lægger hånden på skulderen hans. Kend rytmen, siger hun. Karl åbner øjnene og smiler. Jeg husker denne sang, siger han. Vi dansede til den i brylluppet vort. Tårer glitrer under gatlysene. Lea tager hånden hans og leder ham nogen skridt. Karl svejer sagte frem
og tilbage. 2 forbipasserende standser og smiler. Musikkens sidste toner stilner, men hjertet hans slår videre i takt. Lea spørger, kender du skylden endnu? Karl lytter kort endnu hver. Nej, ikke nu, indrømmer han. Bare kærlighed. Lea trykker fingrene hans mygt. Kærlighed bliver, skyld går, siger hun. Vejen fortsætter mod Elva. Vandet spejler 1000 lys fra byen. En båd glider forbi, rolig og stille. Lea kaster en liten pinde i vandet. Se for dig, at dette er din skyld, siger hun. Pinden driver bort til den forsvinder. Karl følger den med blikket. En kølig vind strykker kindet hans. Han trækker pusten dybt gennem næsen. Det føles lettere, hvisker hans. Kramasaver. Lea smiler og spørger. Let nok til å drømme videre. Karl nikker. Jeg er klar. De går op en trap til broa. Biler suser under dem. Men oppe råder fred. Lea stiller sig ved rækværket. Luk øjnene og ønsk dig noget, siger hun. Karl gør det. Inde i C ser han konas ansigt, klart og nært. Han hvisker lavt. Tak for livet dit sammen med mig. Et dybt suk forlader brystet. Lea tæller til 3. Nå åbne øjnene, siger hun. Foran dem stiger en stor papirlygt mod himlen. Nogen nede har netop sluppet den. Lygten bærer et mildt lys. Den stiger højere og højere, som en ny stjerne. Karl smiler stille. Skuldrene hans synker afslappet ned. Ser du, spørger Lea. Alt kan stige, når vi slipper taket. Karl lægger en arm rundt Lea. Tak, lille lys, siger han lavt. Lea småler. Vejen fortsætter, minder hun ham. Karl nikker igen. Natten bliver dybere, men glansen kendes nødvendig. De forlader broa og går mod stationen. I det fjerne tutter et lokomotiv. Karl spørger, hvor går rejsen hvor? Lea svarer, til et sted, der hjertet dit kan synge igen. Karl kender et let slag i brystet. Der går jeg gerne videre, siger han. De 2 skikkelserne forsvinder sagte bak en sving. Over dem lyser stjernene klart. Du åbner dig. Karl og Lea går ind på den lille stationen. Et gammelt tog venter allerede ved sporet. Lokomotivet lugter metal og kul. Karl kender et svagt kriblende sus i magen. Lea vinker venligt til konduktøren. Manden smiler og nikker tilbage. Uden billet lader han dem gå ombord. Karl undrer sig over så mye tællet. 3 bænker skinner i det varme lyset. Lea sætter sig ved vinduet og venter. Karl lægger jakken sin ved siden af sig. Toget rykker og begynder at rulle. Hus glider sagte forbi. Lamper maler gyldne striber på rutene. Hjulene klakker i rolig rytme. Lea hvisker. Hør på klakkingen. Karl lukker øjnene et øjeblik. Hvert slag føles som et hjerteslag. Han kender brystet blive roligere. Efter nogle minutter åbner han øjnene. Okra bræser ude under månelys. Natten virker uendelig hvid. Stjerner glitrer over stille marker. Karl føler sig pludselig tryg. En duft af høj ligger let. Han åbner vinduet en liten spræk. Kølig luft strykker kindene hans. Han hører fjerne hunder bjæffe. Lea lægger tegningen sin til side. Begge deler nå den samme ro. Ord trængs ikke nå. Toget bliver til en sang. Lea tager frem en lille notatblok. Hun tegner raske linjer og cirkler. Karl læner sig frem og ser. På arket vises en bro. Karl kender sig selv igen med en gang. Den andre figuren bærer en lysende kjole. Lea lægger pennen ned. Det er dig og dit håb, siger hun. Karl svælger rørt. Jeg troede håb var usynlig, mumler han. Lea svarer. Nogle gange trænger det farce. Toget kører nå gennem en sko. Mørkestammer suser forbi som søjler. Karl hører ugler hude. Pludselig slukkes lyset i vognen. Et kort ryg går gennem vognene. Karl spænder kroppen. Lea lægger hånden på armen hans. Alt bra, bare en tunnel, roer hun.
Dyb svarthed omringer dem nogle sekunder. Så blafrer lyset tilbage. Begge puster ud i samme takt. Lea ler lavt. Ser du? Frygt går også forbi, siger hun. Toget forlader skoven og tunnelen. En landsby dukker op mellem myggeåser. Lea siger, der stopper vi. De går af på den tomme perron. Kølig nattes svæver over skinnene. Karl trækker jakken tættere rundt se. Hvorfor akkurat her, spørger han. Lea peger på en grusvej. Fordi morgenen synger først her. De går sagte bort fra stationen. Landsbyen sover stille under månen. Tømmerhus læner sig imod hverandre som venner. Karl lugter fugtig jord og vedrøg. De når en liten plads med brønd. Lea sætter sig på brøndmuren. Karl stiller sig ved siden af. Lea siger, nogle ganger må vi vente. Karl nikker. De tier og lytter til stilheden. Efter nogle minutter bliver horisonten rosa. En første fugl råber højt. Karl kender varme trods natluften. Lea peger på det voksende lyset. Hver dag bringer et nyt løfte, siger hun. Karl puster dybt og langsomt. Han hvisker. Jeg tror der nå. Det er nok for i nat, siger hun. Karl ser op i den lysere himmelen. Han tænker på sin kone, men uden smerte. I stedet føler han myg taknemmelighed. Lea rejser sig og strækker kroppen. Tid for hvile, siger hun stille. De går til et lille gæstgiveri ved pladsen. 3 lemmer står åbne. En lampe lyser. En ældre vært vinker dem ind. Karl takker ham med et nik. I rummet står en enkelt seng. Lea peger på den. Hvile dig, ven, siger hun. Karl lægger sig ned, udslidt og fredfuld. Det sidste blikket falder på Leas ansigt. I øjnene hendes glitrer det første morgenlys. Karl lukker øjnene og smiler. Det findes bare dig her og nu. Et rødt bånd ligger nu over bygda. Karl åbner øjnene sagte. Han kender lugten af fersk kaffe. Fra gangen kommer svag klirring af kopper. Lea banker mygt på døre. Karl rejser sig og strækker armene. Knoklerne hans knakker, men det føles godt. Lea råber. Dagen venter ikke. Karl smiler og vasker ansigtet. Kaldt vand gør ham helt vågen. I den lille kroa brænder en ovn. Værten skænker dampende kaffe i 2 kopper. En kurv med rundstykker står klar. Honning glitrer i et glas. Lea takker med et høfligt nik. Hun sætter sig ved et træbord. Karl tager plads modsat. For første gang på måneder har han appetit. Han smører rundstykket med smør. Så drypper han honning på. Sødt og mygt, siger han, overrasket. Lea nyder stille sin egen frokost. Værten sætter en liten vase med præstekraver frem. Karl puster ind duften og føler fred. Efter måltidet takker Karl værten varmt. Manden ønsker dem lykke og helse. Udenfor ligger frisk dok på steinhælder. Morgenluften er kølig, men venlig. Lea leder Karl til en grusvej. Gyldne solstriber falder på bakken. I det fjerne galer en hane. Tågeslør danser over jordene. Karl spørger, hvor går vi nå? Lea svarer, til en ås fuld af lyd. Karl rynker panden, men følger villig. De går i roligt tempo. Fugler følger dem med lys sang. Karl tæller 3 ulike melodier. Hjertet slår i samme takt. Stien stiger nå svagt. Til venstre står æbletræer i lange rækker. Nogle frugter er allerede røde. Lea plukker et æble og rækker det til ham. Karl biter i det. Saften drypper sødt over læbene. Livet smakker, råber han lægende. Lea lader med, klangen klar og lys. På åsen står en gammel vindmølle. Vingene drejer sig sagte i vinden. Træværket knirker. Sejlene suser svagt. Hør, siger Lea og lukker øjnene. Karl gør det samme. Han hører vind, fugler og knirkende træ. Sammen lager de et uventet kor. Dette er verdens lyd, forklarer Lea. Den fortæller om videre bevægelse. Karl kender prikken i brystet. Møllen minder ham om barndagene. Han tænker på sommer og leg på jordet,
Mindet varmer som solstråler. Kan musik hele? Spørger Karl lavt. Lea åbner øjnene og nikker. Musik minder os om bevægelse, siger hun. Karl lægger hånden på den ro muren. Han føler vingens rytme gennem stenen. En bonde kommer op stien. Han bærer en kurv med lavendel. Hunden hans lunder bak. Bonden hilser venlig. Fin morgen, siger han. Karl svarer hilsenen trygt. Samtalen føles let. Lea spørger bonden om lavendelen. Han tilbyder 2 bundter. Duften er stærk og beroligende. Karl holder de violette stilkene mod brystet. Lugt dybt, det roer sjælen, siger bonden. Karl takker med fast stemme. Hunden lokrer. Lea klør den på hovedet. Kort efter går bonden videre. Karl ser efter ham og hvisker. Verden giver my, når man ser. Lea lægger lavendelen i Karls lomme. Spar duften for mørke timer, råder hun. De klatrer op en træplatform ved møllen. Derfra ser de langt over landet. Tågen løser se under sola. Jorder glitrer i frodig grønt og guld. Karl puster dybt og kender rum. Jeg føler mig igen som del af landskabet, siger han. Lea smiler stolt. Du vågner, svarer hun. En klokke ringer nede i bygda. Klokken er 8 om morgenen. Karl skvætter ikke længere i tid. Han kender bare strømmen i øjeblikket. Lea spræger armene som vinger. Fly med tankene dine, råber hun. Karl løfter også armene. Vind strykker gennem fingrene. Hjertet slår modig, ikke red. Jeg slipper skyld, råber han højt. Ordene bærer og over jorder og enger. Lea nikker fornøjet. Slik begynder nyt liv, siger hun. Karl sænker armene og smiler stille. Sola er nu lys og varm. En ny dag er hans. Sindet dit svæver dybere og dybere. Karl og Lea går ned fra platformen. En ny plan glitrer i Leas øjne. De går hånd i hånd ned åsen. Sola varmer ryggen deres behagelig. Fugler synger lyst mellem nærme greiner. Nede ser de et lille atelier. Farschrække bilder hænger ude på 3 vægger. Et skilt siger, åben maleri for alle. Lea smiler bredt og drar Karl ind. Inde lugter det maling og træ. Pensler, lerretter og kridt ligger klare. En ældre kvinde hilser venlig. Forklædet hendes har lyse farveflækker. Hun siger, mal det hjertet fortæller. Lea vælger et lærred til Karl. Karl nøler, han har ikke malt på år. Men Leas blik opmuntrer ham mygt. Han griber en bred pensel. Blå maling skinner på busten. Det første strøket er fortsat usikkert. Lea maler samtidig en gul cirkel. Myg musik fylder rummet svagt. Pensler slår rytmisk mod glas. Karl glemmer tid og bekymring helt. Han maler en rød morgenhimmel. Mygge skyer svæver over fejen. Pludselig ser han ansigtet til kona. Hånden skælver. Maling drøber let. Lea lægger en grøn prik ved siden. Grønt betyder nyt liv, hvisker hun. Karl puster dybt og maler videre. Ansigtet løser se i lys. Stråler danser over hele billedet. Tårerne render, men føles lette. Efter en time er værket færdig. Den ældre kvinde nikker respektfuldt. Det lyser stærkt, siger hun rolig. Karl smiler slitten og taknemmelig. Han får talerrettet med sag. De ruller billedet forsigtigt sammen. Ude lugter gata og kanel. Fra torvet høres livlig musik. Lea vil lytte lidt og danse. De kommer til torvet fuldt af boder. Sælgere tilbyder ost, urter og syltetøj. Et band spiller trækspil og fele. Karl vipper med fødderne i takt. En musiker rækker ham en tamburin. Karl ler højt og slår rytmisk. Mængden klapper begejstret. Lea snurrer raskt rundt. Solglimt danser i håret hendes. Sangen slutter i glad applaus. Musikeren bukker dybt. Han siger, musik binder ukendte hjerter. Karl giver tamburinen tilbage. Han nikker enig og takker lavt. Lea køber 2 bæger jordbærsaft. Saften er kald og sødt.
Karl smækker sommer på tunga. De sitter på en gammel steinmur. Bylokket slår 10 gange højt. Karl kender æter i sit indre. Sorg findes, men er nå myg. Hop sitter ret ved siden. Lea mærker det fredelige blikket. Klar for næste steg, spørger hun. Karl svarer roligt. Jeg stoler. De forlader det farverige markedet. En smal skovsti leder mod søen. Løv rasler stille under skoene. Solflækker danser på bakken. Et ekorn piler raskt op stammen. Stien bliver fugtig og moseklæd. Mellem træerne glitrer snart vand. Der vil vi hvile, siger Lea. Karl nikker og føler forventning. De når en klar indsø. Overfladen ligger stille som glas. Ved bredden venter en gammel robot. Ingen andre er at se. Lea løser forsigtigt taget. Stoler du på vandet? Spørger hun. Karl ser spejlbilledet sit i vandet. Han ser lys i gamle øjne. Jeg skal lære det, siger han. De stiger varsomt i båden. Lea ror. Karl sitter foran. Båden glider lydløst utover. Vand skvulper mygt mod bagen. Græshopper spiller svagt ved sivet. Midt på indsøen hersker dyb stilhed. Lea lægger årene til side. Luk øjnene, beder hun. Karl adlyder uden tvivl. Han hører hjerte, pust og vand sammen. En mild bris kjøler panden. Lea hvisker. Kend din indre ro. Varm fred strømmer gennem brystet. Han føler se let som ung vind. Lea berører skulderen hans varsomt. Åbne øjnene, siger hun rolig. Kend varmen. Karl åbner øjnene sagte. Sola spejler guld på det stille vandet. Stilhed omslutter båden som et mygt tæppe. Lea smiler og peger på den blanke fladen. Se hvem du er i dag, siger hun rolig. Karl læner sig frem og kender igen ansigtet sit. Øjnene virker lysere end i går, mærker han. Han smiler forsigtigt til spejlbilledet sit. Jeg ser liv, ikke bare sorg, hvisker han. Lea nikker tilfreds og holder årene løst. Båden drejer sagte, vand glitrer rundt dem. Alt spejler dit indre, forklarer Lea mildt. Karl dypper fingertuppene i det kølige vandet. Små ringer løber bort som sølvklare tanker. Slik skal du berøre mennesker, siger Lea stille. Karl lukker øjnene kort og føler fred. En ny plan vokser stille i hjertet hans. Jeg vil synge igen, indrømmer han overrasket. Lea stråler, som om hun ventede netop det. Båden når nå en stille bred. En smal brygge og 3 venter fredfuldt der. Lea fester taget med sikker knude. Karl stiger forsigtigt ud. Planken gynger let. Langs kanten svejer højt siv i mild vind. En sti leder gennem farverige blomster til en eng. Sommerfugler danser, bier summer, luft der lugter sødt. Karl trækker dybt ind den friske duften. Alt føles nyt her, siger han. Lea samler flade steiner og tilbyder en. Bevar den som et minde, beder hun. Karl vælger en glat, grå stein. Han lægger den sammen med lavendel i lomma. Længere fremme bejder rolige sauer bakket gjerre. Et ungt lam hopper liggende i græsset. Karl ler højt og frit, uden tung skygge. Lea ser fornøjet på ham og tiger. Hjertet dit lærer og smile på nyt, hvisker hun. Karl takker hende med et taknemmeligt blik. Over dem åbner skyer en lys port. Solstråler strømmer gennem som gyldne vejer. Ser du tegn på muligheder? Spørger Lea. Karl nikker ærefrygtigt og kender motet vokse. De sætter se i mygt, græsnær vandet. Græshopper synger. Fjerne klokker klinger. Tiden hviler. Karl lukker øjnene og hvisker stille tak. Når han åbner dem, kender han nyt lys. Lea rejser sig og rækker ham hånden. Kom, bygda venter, siger hun venlig. Stien går nå mellem gyldne jorder. Hvert steg føles lettere end før. En bred himmel spænder klart over dem. Karl løfter hovedet og smiler mod blåt. En lille fugl flyver forbi, synger 3 toner. Tonerne klinger videre i hans vågne hjerte. Dette bliver min nye sang, mumler han lykkelig.
Lea ler lyst. Lyden af en klokke. Ved jordkanten venter en gammel bus med åben dør. Chaufføren nikker, som om han kender historien deres. Lea siger: Rejsen fortsætter. Gå ombord. Karl ser tilbage på sø og ås, vinket stille. Vand glitrer bak siv, minder om rolig styrke. Han stiger ind i bussen, hjertet fuldt af lys. Dørene lukkes, motoren brummer som en myg bas. Landskab glider forbi, mens modet i ham vokser. Karl lener hovedet mod ruten og smiler. Foran ham starter et kapitel fuldt af håbefulde toner. Synk dybere og dybere. Bussen humper sagte gennem smale bygdevejer. Røde takstegn spejler kvældsolens sidste lys. Karl holder det rullede billede tæt mod brystet. Lea sitter ved siden af og ser på husene. Hun siger ingenting, men øjnene glitrer forventningsfuldt. Bussen standser foran et gammelt rådhus med steinbuer. Bak det åbner det se en liten plads. Midt på står en rund scene af træ. Farverige lygter hænger over bænkene og blafrer svagt. En kvældsfest skal straks begynde. Folk bærer kurver med brød, ost og blomster dit. Chaufføren vinker farvel og kører videre. Lea hopper ned trinnet og snurrer rundt. Karl følger hende sagtere, men med åbent hjerte. På en bænk sitter et kor af ældre bygdefolk. De stemmer guitarer, fløjter og en liten tromme. Lea går frem og hvisker med kordirigenten. Kvinden smiler bredt og nikker straks. Så vinker hun Karl til sag. Hjertet slår hardt, men han går. Dirigenten spørger: Kan du synge i kvæld? Karl svælger og ser på Lea. Leas blik siger: Du er klar. Karl puster dybt og nikker langsomt. Musikerne trækker sammen og giver plads. En gammel krak bliver Karls scene. Folk på pladsen samler se nysgerrig. Dirigenten løfter hånden for ro. Et mygt trækspil åbner melodien. Karl lukker øjnene og husker sangen. Det var bryllupsdansen deres, varm som sommerluft. Nu synger han de første ordene lavt. Stemmen er hes, men ærlig og klar. Koret stemmer i og fylder luften med harmoni. Karl kender vibrationer i hele kroppen. Tårer render over kindene, men han synger videre. Folk lytter stille. Nogen holder hænder. I kvældskjæret gløder rådhuset som en lygt. Når sangen ender, falder dyb stilhed. Så bryder applaus løs som sommerregn. Karl smiler og bukker skælvende. I dette øjeblik føler han fred i hver celle. Lea hopper op på scenen og omfavner ham. Karl hvisker: Tak, lille under. Lea svarer: Du hjalp dig selv. Dirigenten giver Karl en solsikke. Gule blader lyser som små flammer af håb. Karl fester blomsten forsigtigt i jakkeslaget. Kvælden fortsætter med dans og latter. Karl danser en vals med en ældre dame. Stene er usikre, men fulde af glæde. Lea klapper i takt og synger refræn. Stjernene dukker sagte op over pladsen. Et barn tænder små stjerneskud og deler dem ud. Gnister danser og spejler se i Karls våde øjne. Han løfter den brændende pinde mod himlen. Hjertet hans hvisker: Jeg lever. Jeg elsker. Jeg tilgiver. Ordene svæver ud i mørket, lette som fjer. Lea stiller se ved siden af og lukker øjnene. Begge puster dybt og hører det svække knitret fra gnister. Pludselig starter musikerne en rolig afslutningssang. Rytmen er langsom, næsten som en vuggesang. Karl lægger hånden på brystet og lytter. Hver tone strykker varsomt over gamle ar. Sorg og glæde danser nu sammen som venner. Karl føler ingen skyld mere, bare ren tak. Han trækker dybt ind den kølige kvældsluften. Musikken dør ud, men roen bliver igen. Folk klemmer hverandre, siger god nat og går hjem. Lys slukkes, bænker stejbles, lygter falder til ro. Lea tager Karls arm og leder ham til brønden. Måneskin spejler se i det mørke vandet. Lea hvisker: Sig dine sidste bekymringer her. Karl læner sig frem og siger stille ord til vandet.
Ringene bærer alt bort, forbi stegen og tid. Når overfladen bliver glat, kender han ren stilhed. Han retter se op og ser Lea stråle. Nå er du fri, siger hun. Fri for morgendagen. Til du sovner. Månen står højt, men natten føles myg. Karl og Lea forlader brønden og går sagte gennem de tomme gatene. De gamle lampene kaster varmt lys på brosteinen. Karl holder solsikken i venstre hånd. I højre hånd kender han endnu de glatte kantene af lavendel og stein. Hvert steg lyder som et stille klokkeslag. Men denne gang minder lyden ikke om slut, men om muligheder. Lea stopper foran en smal trædør. Hun ser alvorlig, men venlig på Karl. Her skilles vore vejer, siger hun rolig. Karl kender et pludseligt stik, næsten som frygt. Jeg ved ikke, om jeg er klar endnu, indrømmer han. Lea lægger den lille hånden sin på brystet hans. Kraften er allerede i dig, svarer hun. Jeg var bare spejlet dit. Karl puster dybt og kender modet vokse. Han ser et lyst skimmer i Leas øjne, næsten som stjerner. Hvem er du egentlig, spørger han lavt. Lea smiler hemmelighedsfuldt. Jeg er minde, ønske og fremtid på samme tid, siger hun. Kald mig bare ven. Karl nikker langsomt. Han tager den rullede malerskatten fra skulderen. Han tilbyder den til Lea. Men Lea rister på hovedet. Behold den, beder hun. Glem aldrig lyset dit. Karl sænker armen og føler stolthed. Rådhusklokken slår midnat. 12 dybe toner fylder den stille luften. Hver vibration lager sig mygt på Karls hjerte. Døren bak Lea åbner sig lydløst. Bak den gløder gyldent lys som morgenrøde. Dufter af roser og havsalt blander sig. Karl blunker og ser et hvidt landskab. Han aner en strand, bølger og himmel. Scenen ser ud som et maleri, men den lever. Lea står i døråbningen og vinker svagt. Der venter min egen vej, forklarer hun. Din fortsætter her. Karl føler sorg over afskeden, men ikke skyld længere. Tårer svier, men de smager af håb. Tak, Lea, siger han. Du førte mig tilbage til livet. Lea bøjer hovedet. Lov mig én ting, hvisker hun. Del sangen din med alle, som kender mørke. Karl lægger hånden på hjertet. Jeg lover det, svarer han fast. En varm vind blåser fra det gyldne rummet. Den bærer lavendelduft og stille latter. Leas skikkelse bliver lys, næsten gennemsigtig. Ikke glem at danse, råber hun. Så tager hun et steg tilbage og forsvinder i glansen. Døren lukker sig uden lyd. Karl står stille under lamperne. En stor fred fylder stilheden. Himmelen er klar. Stjernebiller lyser som vejvisere. Karl løfter solsikken mod månen og smiler. Så snur han se og går mod elven. Stegene hans er lette og sikre. Han føler natteluften som musik på huden. Han sætter se på en steinbænk. Så åbner han det rullede billede forsigtigt. Karl trækker pusten dybt og begynder at synge lavt. Sangen helbreder mig. Myggeminder danser stille over det mørke vandet rundt ham. Stemmen hans fylder kajen med myg klang. Karl synger for sin kone. For Lea. For sig selv. Melodien forbliver ærlig. Han mærker, hvordan ord flytter frit ud af ham. Hver stavelse er et frø af nyt håb. Når sangen ender, lytter Karl til ekkoet. Det høres ud, som om elven synger tilbage. Karl lukker øjnene og takker stille. Så rejser han sag, ruller billedet sammen igen og stikker blomsten bak. Han trykker lavendel og stein godt ned i lommen. I morgen begynder jeg på nyt, hvisker han. Han ser en sidste gang på den lysende himlen. Godnat, verden, siger han. Så åbner han døren og går ind.